Hej og velkommen til. Sarkvist her fra Vibe of Life. Jeg har lige lavet en video inde i min online portal, som er sådan et spirituelt fællesskab. Blandt andet med en masse heart talks og yoga og forskellige andre elementer. Og det, som jeg har snakket omkring i dag, det er åndedrættet og hvilken betydning det har for os, og hvordan åndedrættet er sat sammen igennem vores system. Og det, jeg gerne vil dele med jer, det er i forhold til, hvordan jeg når hen til de emner og temaer, som jeg deler i mine lives. Hvis der er et fokus eller et område, som der skal snakkes om. Og det er også den måde, jeg gør det i forhold til min yogaundervisning. Hver måned inde i min online portal, der har jeg de her forskellige temaer. Og for mig, der er det blevet enormt vigtigt at kunne mærke det, jeg skal snakke om, før at jeg vælger et tema. Sådan så det bliver fra et autentisk sted, fra hjertet i mig selv, at jeg deler de her ting, jeg gør, mere end det bliver noget, som mit sind og mine følelser har valgt som en del fra en del af mig. Det er der ikke noget galt i overhovedet, og det er vejen til at lære at fokusere og skabe retning og forskellige andre elementer. For mig, der handler det blot om at være enormt opmærksom på, at det, som jeg har med mig, er noget, som jeg deler fra et sandt sted i mig. I forhold til det her emne, som var åndedrættet her i februar måned i min portal, der kom det til mig, som jeg også har fortalt i den anden gruppe, for i slutningen af januar, der havde jeg stadigvæk ikke fået eller fundet det her emne, jeg skulle snakke om. Så jeg en dag, der sad jeg og kørte i bil, og så lige pludselig kunne jeg mærke åndedrættet sådan helt underligt fastlåst. Som om det kun bevægede sig og udvidede sig sådan få centimeter. Og jeg har oplevet det her flere gange før, og egentlig bare været med det og tænkt, okay, de her åndedræt skal altså have noget opmærksomhed på et eller andet tidspunkt. Da det dukkede op her i slutningen af januar, så tænkte jeg og begyndte at tappe ind i, at det kunne godt være, at det var noget, der skulle arbejdes med. Og om aftenen, så kom det meget, meget tydeligt igennem, at det var åndedrættet, som skulle være temaet for februar måned. Og det var en udfordring for mig, eller er stadigvæk også en udfordring for mig, fordi jeg ikke er vant til at sætte ord på, hvad åndedrættet er for en størrelse. Jeg er ikke vant til at sætte ord på, hvordan jeg oplever åndedrættet, hvordan det bevæger sig igennem mit system, og alle de her ting, som jeg oplever omkring og med åndedrættet. Og lige så snart, at vi bliver før den vej fra vores intuition eller fra vores sjæl, så kan vi være helt sikre på, at vi når et sted, hvor vi er nødt til at hoppe ud af vores komfortzone. For vi udvikler os ikke som mennesker, og vi følger ikke nye veje eller skaber nye veje som mennesker, hvis ikke vi kommer ud af vores komfortzone. Egoet kan rigtig godt lide at være et sted, hvor vi dyrker os selv. Hvor vi dyrker vores krop, hvor vi dyrker de ting, vi kan, vores færdigheder og alle mulige andre elementer, som egentlig er med til at styrke den måde, vi ser os selv på. Som egentlig er med til at fremme det her selvbillede, det her syn på det her selvbillede, vi har af os selv. Så vi vokser fra et sted, hvor vi føler, at vi ser godt ud, at vi er stærke, vi har styr på det, vi har alle de her ting. Det kan også godt nogle gange betyde, at vi kommer ud af vores komfortzone. For eksempel, når vi hopper i træerne under en klatretur, eller gør nogle andre ting, som er med til at få os til at vokse som mennesker. Det er okay, det er fint. Der er en masse læring i det også. Det er blot at vide, at hvor det kommer fra, når vi kigger på forskellige elementer af os selv, og hvad det er, vi har med os. Og nu tabte jeg tråden et sekund. Så når vi arbejder med egoet, eller tager ting ind fra egoet, så bliver det fra et andet sted i os selv. Da jeg mærkede, at jeg skulle snakke om det her åndedræt, der var jeg meget i tvivl, om jeg havde lyst til det, eller jeg vidste faktisk meget, meget tydeligt, at det havde jeg virkelig ikke lyst til, fordi det var svært for mig at sætte ord på. Og jeg har været en del underdrejet af sygdomme og forskellige andre ting over de sidste 3 uger, så jeg har været nødt til at udskyde den her heart talk, og det har egentlig været et rigtig godt sted for mig at være, for en del af mig, som har været
ego-styret, fordi at jeg så havde jeg ikke brug for at komme ud for, eller jeg havde ikke behov for, eller havde det var ikke nødvendigt for mig at komme ud af min comfort zone og komme ud og snakke om noget, som der var uvant. Men det er det, vi vokser af som mennesker. Det er, når vi tør at hoppe hen over, hvor barren er højere sat, eller at vi tør at hoppe ud i noget, hvor vi føler, at vi ikke har noget fodfæste, eller at vi ikke har noget klart ståsted. Det er her, vi vokser som mennesker. Men det er også her, at det kommer fra et sjælsbestemt sted i os selv, mere end det kommer fra et ego i os selv. Og igen er der er ikke noget galt i, hvad vej man vælger, og hvad vej man går. Det er blot for at fortælle, at der er forskel i forhold til, hvilken retning man vælger i sit liv. Når vi gerne vil lytte til vores intuition, så kræver det træning. Det kræver træning i hele tiden at lade opmærksomheden vandre tilbage til kroppen, tilbage til åndedrættet, tilbage til vores jordforbindelse, tilbage til at mærke efter, se efter, være med, før at det træder tydeligt frem, at det kommer fra et sted af intuition. Jeg kan huske, da jeg var yngre, og det ikke var noget, jeg sådan arbejdede meget konkret med. Lune siger hej, hej Lune. At det ikke var noget, jeg arbejdede sådan meget specifikt med, at jeg havde rigtig, rigtig mange følelser i alt, hvad jeg gjorde. Jeg har altid været empat og meget, meget intuned med følelser og menneskers følelser omkring mig og sådan ting. Men jeg har druknet i mit eget ruderi af følelser. Så jeg har mange gange kunne føle alle mulige ting omkring mig, men har været i tvivl om, er det min intuition, der mærker, eller er det fra et sted af følelser, et sted af virvare i mig, der mærker. Og jeg har ikke kunnet adskille tingene fra hinanden, og jeg ved, der er rigtig mange mennesker, som har de her udfordringer i forhold til at mærke ind i, jamen, hvor kan jeg vide fra, at det er min intuition? Det handler simpelthen om træning, og det handler om at få begynde at kigge på de her ting, som vi har med, så vi kan få adskilt det, så vi kan få pakket det ud til der, hvor det skal være, så vi kan få sat det på plads i os selv, så vi bliver mere i ro på indersiden, så vi tydeligere kan lade vores intuition træde frem, for den er med os altid. Vi bliver bare viklet ind i, hvad der er vores og hvad der ikke er vores. På et tidspunkt, der blev jeg meget opmærksom på, at jeg var et andet sted i mit liv. Jeg kan huske, at jeg kørte forbi en kirke, hvor der var en begravelse. Og før i livet har jeg altid været meget sådan mærket følelsen tydeligt, men har haft svært ved at adskille, er det min følelse, eller er det deres følelse. Denne her gang, der kom jeg kørende forbi, og det er altså nogle år siden, men det var her, jeg sådan rigtig lagde mærke til det. Der kom jeg kørende forbi, og jeg så det, der skete, men jeg var til stede på vejen og et andet sted. Og så lige pludselig, så blev jeg ramt af den her følelse af dyb, dyb, dyb sorg. Og det var meget, meget tydeligt for mig, at det kom fra gruppen af og ikke havde noget med mig at gøre. Og der blev det lige pludselig meget, meget synligt for mig, at jeg var et sted, hvor jeg kunne adskille andres fra mit eget. Og det, der sker, når vi bliver opmærksom på det her, på de her ting, det er, at vi har lavet arbejdet selv. At vi selv vikler os ud af forskellige ting på indersiden. Og når vi bliver opmærksom på det, så er det fordi, vi er et længere skridt på vejen til at kunne komme nærmere hjem mod os selv, så vi tydeligere bliver opmærksom på, hey, der er der noget, der har ændret sig. Så vi går vejen forlæns, men vi lærer baglæns. Så der er ikke noget, vi kan læne os ind i, og hvis vi er i tvivl om noget, så er det nok, fordi tvivlen er der for en grund. Så er vi nødt til at gå lidt længere på vejen i tvivlen, med tvivlen, men med forbindelse til vores krop, forbindelse til vores jord, forbindelse til vores hjerte. Og så se, om det ikke udvikler sig af sig selv, ved at vi lige pludselig bliver opmærksom på, hey, jeg har ikke den her del af mig mere, der er kommet rum, der er kommet afstand, der er kommet en anden væren, en anden tilstedeværelse i mig selv, et andet nærvær til at kunne mærke min intuition tydeligt. Og lige pludselig så bliver der skabt et rum, fordi vi træner os selv i at være i ro, i stillhed, i jordforbindelse til at beskeder lige pludselig begynder at pible igennem, eller at vi bliver opmærksom på noget, det kommer som et lyn fra en klar himmel, med noget, som vi ikke før var opmærksom på, med noget, vi ikke før
vidste. Og så lige pludselig, så har vi ikke tvivlen mere. Lige pludselig, så står vi i klarhed i et helt andet, fra et helt andet rodfæstet sted i os selv, og kan mærke, at det er min intuition, der fortæller mig noget. Eller kan mærke, at det der, der har jeg nogle følelser i spil, som blander sig på en eller anden måde. Og står man i uklarhed, så er det et sted, hvor man ikke tager nogen beslutninger i forhold til, om man har brug for at tage en beslutning, som gavner en som menneske og gavner en på sin vej. Står man i uklarhed og har svært ved at vide, hvilken beslutning man skal tage, så bliv stille. Skru fuldstændig ned for tempoet, for bevægelserne, for lyden, for alt, hvad der er omkring dig. Så du grounder dig selv, nulstiller dig selv. Lad tanker og følelser passere, synk ind igennem det og mærk din vejrtrækning, mærk din krop, mærk din mave, mærk dine fødder, mærk sansningen omkring dig, hvordan luften føles, hvordan huden opleves, hvordan øjnene blinker, hvordan hjertet slår, så du hele tiden vandrer ind i sansningen, i jordforbindelsen, i kroppen, og det er herfra, at du kan begynde at adskille, du kan begynde at vikle ud, du kan begynde at se, er det fra min sjæl, min intuition, eller er det fra mit ego? Og det er her vejen, som går hjertets vej, viser sig for dig tydeligst. Så jeg håber, at du kan bruge de her ord på din vej. Du er meget velkommen til at smide en kommentar og lade mig vide, hvad det vækker i dig. Du må have en fantastisk og smuk dag. Jeg glæder mig til, at vi ses igen. Pas godt på dig. Hej.